Hej alle sammen. Hvis I hørte det i sidste video, så vil jeg lave noget normalt andet end tops denne gang. Nu kommer det. Først så har vi den her. Ja, den er ikke bare virkelig så. Jeg fik den i en genbruger. Ja. Så har vi den næste her. Woo! Den bytter jeg med min ven. Ham der Jonas der. Ja, den her er faktisk speciel. Den fik jeg af min ven Mikkel. Jeg byttede med ham. Han er en virkelig god ven. Hvis I går over på Tristan Tog-kanalen, ikke? Så kan I se en video, hvor vi spiller Roblox, okay? Så gå lige over på den der Tristan Tog-kanal og tryk subscribe. Eller I må også godt trykke subscribe her. Og det hvis I har set den her pose, ja, det har I nok allerede. Den er faktisk også fra Mikkel. Ja, jeg åbner lige. Og ja, den er virkelig god kort. Først starter vi jo med en Pokémon-mønt. Er den ikke bare sej i? Først kort. Ja, en shiny. Jeg fik det af min pakke, den her, så det er helt gratis. Og tjek lige den her ude. Ja, det var faktisk alt for den her video. Og så vil jeg sige i den her video, tak til Mikkel for at sende den her pakke lige her. Så ja, og det er noget vi faktisk aftaler, vi er venner. Så hej!